I dag skal vi lige kigge på regnskabsanalysen. Det vigtige her det er jo, at vi lige starter med at finde ud af, hvad er det ærligt talt, vi skal gøre, når vi skal i gang med en regnskabsanalyse. Og til at starte med, så skal vi jo have indsamlet noget materiale, som vi kan analysere på. Det vil sige, at vi finder et årsregnskab. Tit og ofte, så når vi ser på et årsregnskab, så er den måde, det er sat op på, ikke helt den måde, vi gerne vil have det. Så derfor så vil vi skulle lave det om, som er punkt 2, omformning af analysematerialet. Når vi så har gjort det, så vil vi så analysere på tallene i resultatopgørelsen og balancen. Og det vil sige, at vi lige kigger det igennem og sørger for, at det nu ser rigtigt ud, det vi har lavet, den omformning vi altså har lavet. Og så beregner vi derefter nøgletallene. Vi analyserer derefter på de beregninger, vi har lavet, og så vurderer vi så efterfølgende, hvordan det så ser ud, og så vil vi komme med en samlet konklusion derefter. Når vi skal indsamle det, så starter vi jo med at finde de offentliggjorte regnskabstal. Ja, det er også klart, at offentliggjorte regnskabstal vil aldrig være lige så nøjagtige som det, man har internt i virksomhed, men det er nu engang det bedste, vi har. Det, der er vigtigt, at vi husker, når vi skal analysere på regnskabstal, det er, at vi kigger på udviklingsretning og hastigheden i økonomien. Altså, hvor godt udvikler det sig, og hvor hastigt udvikler det sig. Og dernæst så kigger vi på det økonomiske niveau. Altså, er det så godt, det niveau, de er på, og her har vi blandt andet det, vi kalder markedsrenten, som vi sammenligner egenkapitalens forrentning, og vi samler afkastningsgraden med. Og derudover så kan vi også sammenligne med andre virksomheder, altså det, vi kalder et benchmark. Når vi gjort det, så vil vi gerne kigge på årsager til, hvorfor går det så, som det gør. Vi skal huske, at når vi kigger på omformningen her, så er der flere måder at opstille regnskab på. Det kan enten være artsopdelt i resultatopgørelsen eller funktionsopdelt. Og det er jo altså ikke den samme måde, man sætter det op på. Vi bruger dog samme analyse til at se på de to slags regnskaber, men de ser lidt anderledes ud, de to opstillingsformer. Når vi så skal til at analysere på tallene i resultatopgørelsen og balancen, så er det så udviklingen i de enkelte poster. Her skal vi lige huske at nævne, at tit og ofte, så snakker vi om virksomhedens aktivitet, når vi rent faktisk mener omsætning. Og det er bare et ord, man bruger inden for økonomi, som betyder det samme. Det er også vigtigt, at vi altid husker og holder for øje, at omsætning, det er altså salgsprisen gange det solgte stykke. Det vil sige, at omsætning, den kan stige ved, at salgsprisen stiger, eller vi sælger flere stykke, eller en kombination. Så har jeg lagt et lille spørgsmål ind her. Hvornår vil vi forvente, de variable omkostninger følger med? Og vi vil selvfølgelig forvente, at så snart vi sælger flere styk, så må de variable omkostninger følge med. Tit og ofte har vi en forventning om, at hvis omsætningen stiger, så stiger de variable omkostninger også. Men hvis man er så dygtig i en virksomhed, at kan få salgsprisen til at stige, for eksempel i en situation, som vi har nu, hvor der er ingen tvivl om, at prisen på håndsprit er steget ret markant, ja, så stiger de variable omkostninger sådan set ikke. Vi vil selvfølgelig altid gerne se på, hvordan årets resultat så udvikler sig i sammenhæng med det. Dernæst så kigger vi selvfølgelig også på balancen, og specielt i balancen, der kigger vi på egenkapitalen, for det er jo de penge, ejerne har skudt ind i virksomheden, og det er selvfølgelig her, vi gerne vil se, om ejerne er i stand til at få et tilfredsstillende afkast på de penge, de har skudt ind i virksomheden. Det vi ser på generelt i regnskabsanalysen, når vi beregner nøgletal her, det er rentabilitet, og det vil sige virksomhedens evne til at forrente den investerede kapital, som vi kalder afkastningsgrad. Indtjeningsevnen, det er virksomhedens evne til at skabe overskud af omsætningen, det er også det, vi kalder overskudsgrad. Og så har vi kapitaltilpasningsevnen, og det er virksomhedens evne til at udnytte den kapital, der er til rådighed, og det er også det, vi ser på som aktivernes omsætningshastighed. Til sidst så vil vi også kigge på soliditet og likviditet.
fordi vi vil gerne vide noget om, om virksomheden er i stand til at modstå eventuelle tab, og er i stand til at betale. Vi har her skrevet forfaldende fordringer. Det betyder at betale de regninger, der nu engang kommer. Så det vil sige, når vi ser på soliditet og likviditet, så er det sådan set, hvad er risikoen for, at vi lige pludselig står i en betalingsstandsning. Og når vi så ser på analysen her, så prøver vi på at finde ud af, hvorfor ser det sådan ud, som det gør i de her nøgletal her.